tilbyder kurser inden for alle mulige IT, UR, personlig udvikling. Så vi har masser af efteruddannelsesmuligheder. Det vi forsøger, det er jo at skabe nogle trygge rammer, når man er kursist her på Socialt. At man kan mærke, at der er en god stemning, at der er en seriøs og god undervisning, og så håber vi, at det vil medføre, at kursisterne går frem med store udbytte. Og det kan være, at de skal opkvalificeres på nogle IT-fag, eller billedbehandling er der nogen, der bliver opkvalificeret i, eller de skal have noget jobsøgning og afklaring om, hvad kunne de egentlig tænke sig, hvis de er i gang med et brancheskift. Uddannelsen, det er akademiuddannelse i ledelse, og jeg har haft organisation og lederskab, og det her det er så ledelse i praksis. Næste fag er så et valgfag. Jeg bruger det i mit daglige arbejde som arbejdsmiljøleder til at drive noget sikkerhedsarbejde. Årsagen til, at jeg har taget eller ved at tage uddannelse, det er fordi jeg gerne vil vide noget om ledelse, som sådan, men også motivation og organisation. Og hvordan man motiverer mennesker, som man ikke har ledelsesret over for tiden. Og så er det så håbet, at jeg senere hen måske kan bruge det som chef, altså med personale.